Velkommen til Salgsmonopolet, stedet hvor vi vender seernes dilemmaer fra hverdagens salgssituationer. Mit navn det er Kim Wilde, og jeg er kommunikationsnørd. Og mit navn er Søren Mortensen, og jeg er ekspert i relationer og netværk. Og mit navn er Ashley. Jeg arbejder med nudging og adfærd. Og vi har fået et dilemma ind fra Anne. Anne, hun skriver, hun er grafisk designer, og en kunde sammenligner prisen på hendes oplæg til at lave en hjemmeside med en billigere konkurrent. Kunden stiller spørgsmålstegn ved, hvorfor de skal betale mere hos Anne. Forslag nummer 1 kunne være, fokusere på at kommunikere den ekstra værdi, kunden får hos dig, som konkurrenten ikke tilbyder. Og forslag nummer 2 kunne være, overvej at tilbyde en trimmet version af hjemmesiden til en lidt lavere pris, der kan konkurrere direkte. Nå, det var så de to muligheder. Ja, Ashley, hvad siger du? Har du et bud på det? Du er jo hjemmesideeksperten her i huset. Ja, jeg har i hvert fald rørt lidt med det i 20-30 år. Det er jo altid interessant, og det jeg vil fokusere på her, det er det en kunde, der skal tjene penge, eller er det det jeg kalder en føle-føle-kunde? En føle-føle-kunde? Okay. For en føle-føle-kunde skal jo have sådan noget med, at hun er en del af, eller manden er en del af processen, og vi skal så tegne, og det skal være den rigtige grønne farve. Det er nogen, der går sindssygt op i det. Og så er der den rationelle kunde, der siger, kan du lave noget ordentligt SEO-optimering, og hvor mange penge tjener jeg? Men du taler jo også om det her, men skal det være kompliceret, eller skal det bare være en hjemmeside, fordi vi skal på hjemmesiden, eller hvad siger kunden? Det står der selvfølgelig ikke det her. Skal det bare være billigt? Er det vi er henne i det her ting? Fordi du peger på nogle ting, som jo i virkeligheden ikke altid kunden kan gennemskue. Og det er jo måske det, der skal frem i lyset her. Ja, nu hopper jeg lige op på den høje hest, ikke? Det er min kæphest, den rider jeg simpelthen så hårdt. Vi er hele tiden nødt til, og det er Anna også nødt til her, at lige være sikker på, at hun forstår kunden godt nok. Ja. Netop, det er faktisk det, Asle er lidt inde på, er det en føle-føle-kunde, eller er det en, hvor det er cash? Vi er nødt til på en eller anden måde at forstå, hvad er det, du vil bruge den her hjemmeside til? Fordi ellers så giver det jo ikke mening. Man kan jo altid få noget, der er billigere. Altså, men hvis det ikke er i nærheden af at opfylde dit behov, og dermed skabe den værdi. Altså, Asli er jo inde på det her med, om kunden er interesseret i at tjene flere penge via sin hjemmeside, rent faktisk. Så han skal ligesom op i niveau. Det er jo det, du ligesom peger som et issue af Asli, ikke? Hvor kan man sige, mulighed 2 er jo mere sådan, det skal bare være en fast side på nettet-agtigt. Kan det opfattes som? Og den skulle være måske også, hvis vi skal følge det, Kim siger, den skal vi måske have på plads fra kunden, ikke? Jo, så må man også sige, at der er mange kunder, som på det her område her i hvert fald, har meget, meget store ambitioner, ikke? Altså større end det kan være i kameraet her, ikke? Der er det altså vigtigt at finde ud af, du ved, og der tror jeg, hun må gå lige til makronerne og sige, prøv at høre en gang, hvad er dit budget? Hvad er det, du gerne vil opnå? Der rører du ved noget, og jeg ved godt, det er ikke en skid med dilemmaet her, men du rører jo ved noget der. Det er, når man spørger kunden, hvad er dit budget? Fordi hvis nogen spørger mig, hvad er mit budget, så har jeg sådan den der oplevelse af, nu er jeg i gang med at blive tørret, fordi jamen, jeg har så meget til råd. Nej, det er da sjovt, fordi det er lige præcis, hvad det koster. Jo, det er præcis. Det jeg plejer at sige til folk, du ved, du kan få en side, det koster 1.000 kroner, du kan få 3 sider, det koster 3.000, og du kan få 10 sider, det koster måske 8.000. Du ved, der koster scale. Hvor ligger vi egentlig hen? Jeg synes, der er noget vigtigt i det her. Jeg synes, der er noget vigtigt i det her, altså også med at forstå, at den, der sidder og laver hjemmeside, altså Anne er jo tydeligt en, som har forstand på de her ting, men løber ind i den her konstant tid, og måske bliver ramt lidt på sin, kan man sige, selvværd på sådan nogle ting. Det kunne godt være et tema. Men det her at forstå, at når man leverer sådan nogle ting, så er det fordi, man er professionel inden for det. Man kan se dimensionerne i det her. Det vil sige, de der perspektiver, der er i at få lavet det rigtige produkt første gang, kan betyde virkelig meget for det langvarige samarbejde, men for pokker også for kundens, kan man sige, indtjening eller
professionelle udtryk. Vi er vel også et eller andet sted nødt til, at hvis vi tager forslag 1, bare for lige at tage, vi er nødt til lige at få kundens, hvad er det, kunden er blevet tilbudt fra nogle andre? Ja. Altså, hvad er vi oppe imod? Ja. Fordi altså, hvis det er, vi har lavet et fint design med 12 undersider, og jeg skal give dig osv. Ja. Og så viser det sig, at det er en fuld webshop-løsning, hun har fået tilbudt fra en anden. Så ved vi skal vide, hvad er det, vi er oppe imod? Ja, det er en god point, fordi folk ved ikke, med al respekt, hvad de ofte køber ind på. Fordi det er jo kompliceret. Altså web, det lyder nemt, men det, lige snart man begynder at krasse i det, så hvis vi tæller SEO-optimering. Problemet er jo, hvis Anne, hun er sådan en sød grafiker, du ved, så, eller sød, det lyder rigtig klichéagtigt, jeg bliver buet lige med. En, der er dygtig til kunst, det er sandt. En, der er rigtig god til det. Og så der kommer sådan en teknik, der siger SEO-optimering, meta-pixels til Facebook og Google Ads. Vi skal finde ud af, du ved, skal vi se kunst eller teknik og cool cash? Og det tror jeg er sindssygt. Men jeg vil også godt lige indskyde her, fordi at det kunne godt være, at ved at forstå, hvad det er for noget, kunden er blevet tilbudt, fordi muligheden kan jo også være det, at den anden, der er konkurrent til andet, ligesom har tænkt, jeg skal bare bilde ind, fordi de skal betale hver eneste gang, de skal lave rettelse på den lange bane. Så bliver det i princippet dyrere at få en billig løsning. Ja. Så der er jo mange skjulte ting i det her, som kunne være godt at få afdækket i virkeligheden, ikke? Men så vi to ved jo godt, at kunder kan godt lide, uanset hvem du taler med, noget, der er hurtigt, noget, der er billigt, noget, der er sindssygt godt og høj kvalitet. Og derfor så kunne man jo, så er der jo altså nogle gange det der med, det er jo ikke, det hed i gamle dage, at sælge i tynde skiver, og så skal man forestille sig en pølse, og så skal man den tyndeste lille skive, og så men kvalitet er subjektiv. Ja, men det er den klassiske der med optikeren, der er i gang med at lære en elev op, og så siger han, at når kunden spørger, hvad koster det her, så skal du bare sige 2.500, hvis kunden ikke reagerer, så skal du så sige per glas. Ja, hvis kunden stadigvæk ikke reagerer, så skal du sige plus stillet. Moms, og det var i euro. Nej, altså jeg synes også, at Anne er nødt til også at kigge lidt ind af her. Anne er også nødt til at og selvfølgelig kan man være sulten, og man skal have nogle penge på kontoen og så videre. Men hvis der er råd til det, kig lidt ind af og så sige, hvad er det, du gerne selv vil levere? Altså, hvad er det, du kan stå på mål for, når du vil du pege på den her, hvis du nu går med forslag nummer 2, du laver en lidt nedskaleret ting, er det en, du med stolthed vil vise frem til andre potentielle kunder, og så sige, se hvad jeg har lavet, eller er det sådan en, du tænker, ej, den vil jeg simpelthen ikke lægge navn til, som er også nødt til at tage sin egen integritet med ind i det her, ikke? Det tror jeg er vigtigt point. Der er jeg ikke i, du. Der vil jeg våge påstå, at der er altså, det er, Kim, det tror jeg meget betyder noget, det her, fordi hvis du ikke har det og kan vise noget, at du er stolt af at lave, så er det også svært at få nye kunder, fordi så er du et lavprisområde. Fuldstændig uenig, Søren, fordi som sælger skal jeg ikke eje mine kunders produkter. Nej, men jeg skal være stolt af det, jeg leverer. Jeg har solgt smukke produkter, og grimme produkter, og alle kunderne har været sindssygt glade. Hvis vi taler om at vise, hvad jeg kan, så skal vi over en faglig kategori, og så vil jeg hellere lave nogle hvad skal vi sige, præsentationer og sige, herover er det den her grafisk retning, ikke? Skal du bedst lide næsehorn, eller kan du bedst lide tiger, ikke? Det er selvfølgelig en mulighed, men Anne skal jo fremstå som professionel med det, hun laver. Ikke også? Altså, og det, hvis vi har på alle hylder-agtigt noget, eller er hun specialist inden for et bestemt område, og hvad er det, hun sigter sin forretning på? Er det noget, vi laver det billigt, hurtigt, kom ud af døren, lad være med at ringe til mig, eller er det noget, hvor det er samarbejde, der skal op og stå? Ikke? Det er noget, der er run. Ja, fordi I kender godt den der, vi har skiftet navn i morgen, hvis der er noget, ikke? Også, og så er en anden telefonnummer. Ikke? Nå, kære salgsmonopol, det kan vi få hele dagen til at gå med at sidde og diskutere. Anne, hun efterlyser et stillingtagen fra salgsmonopolet. Hvad går vi med? Forslag nummer 1 eller forslag nummer 2?
Jamen, jeg er efter nummer 2. Går efter nummer 2? Hvorfor jeg gør sådan her, fordi hvis jeg kun tager nummer 1, så jeg kan ikke lide at give folk en finger der, vel? Så jeg går efter nummer 2. Ja. Og Søren er den pæneste mand her i monopolet, ja. Og da jeg også godt kan lide at være ordentlig, så bliver der også en 2'er herfra. Jamen, jeg går altså med forslag nummer 1, men Anne, salgsmonopolet har talt. Du skal gå med forslag nummer 2. Tak, Anne, fordi du ville sende dit dilemma ind, og tak til jer, der så med. Tak for denne gang. Send os dit dilemma, så vi kan vinde det her i salgsmonopolet i næste uge. Mit navn det er Kim Wilde. Jeg er kommunikationsnørd. Mit navn er Søren Mortensen. Jeg er ekspert i relationer og netværk. Og mit navn er Ashley. Jeg arbejder med nudging og adfærd. Og husk nu at sende dit dilemma ind til salgsmonopolet.